Altså, hvis man går og tror, at en strus, det er bare en strus, ja, så kan man godt tro om igen. Det kræver i hvert fald store anstrengelser at lave en. Jette, nu er der fuld gang i ægruningen. Ja, det er der. Kokken han ligger over i hjørnet herovre og ruger på en flok æg nu. Det er han, der ligger på æggene. Er det ham, der står for udrugningen? Han tager den store del af udrugningen, fordi her hos strudsene, der er der jo godt nok ligestilling, men det er kokken, der tager det største træk. Han ligger på 10 æg, men de 10 æg, de er ikke nødvendigvis lagt på én gang, vel? Nej, der sker jo det, at strudsmor, hun lægger et æg med cirka 2-3 dages mellemrum. Og når hun har lagt et æg, så stopper udviklingen af det lille bitte foster, der er inde i ægget. Og så kan det æg faktisk ligge i op til en måned, før at alle æg er lagt, samlet i reden, og så starter kokken med at ruge derfra, og så fortsætter udviklingen af fosterne inde i æggene. Det går på en eller anden måde dvæle. Ja, det kan man faktisk godt sige. Altså æggene bliver befrugtet inde i strudsen, og så lægger hun dem, og så stopper udviklingen lige stille. Æglægningen den strækker sig faktisk over flere måneder. Man kan også se, at han parer sig flere gange. Ja, han parer sig jo løbende for at befrugte æggene, så det er helt normalt. Og så ligger de andre æg, som er lagt, de ligger bare og ruder. Ja, altså det er faktisk lidt forskelligt, fordi nogle høner, de vil lægge æggene direkte ned i den rede, som han har lavet. Men jeg har også set her hos vores strudse, at hun faktisk nogle gange lægger æggene sådan lidt rundt omkring, og så vil kokken selv samle æggene sammen, så de ligger i reden samlet. Er det så hunden, der finder ud af, at nu har hun lagt nok æg? Ja, det er jo noget, der sker helt automatisk, at så er hun færdig med at lægge æg. Nu så æglægningen er færdig, hvad så? Jamen så lægger kokken sig på reden. Og den varme, han udgiver på æggene, den vækker faktisk liv i de æg, og udviklingen fortsætter af de små fostre, der er i æggene. Så selvom der kan være over en måneds forskel i æglægningstid på æggene, jamen så bliver de udruget på samme tid? Ja, det gør de. Det er ret fantastisk, at det er lavet sådan. Men det er sådan, det fungerer. Og så ender det jo med, at alle kyllingerne bliver udruget på mere eller mindre samme tid. Der kan godt, det kan godt variere med nogle dage. Det er jo en fascinerende cyklus. Hvor lang tid bliver der ruget? Jamen generelt så siger man, at de ruger i cirka 42 dage. Men det kan jo variere lidt, alt efter hvornår æggene de klækker. Så det kan godt trækkes et par dage. Ja, de sidste æg skal lige med. Det er jo det.